Hej og velkommen til Kitchen Table. Det er vores første afsnit, og i dag vil vi lave gløgg. Og til det har jeg så, der selvfølgelig noget tilbehør til gløggen, og til det har jeg inviteret min bon ami, Yvonne. Og Yvonne, vil du præsentere dig selv? Yes, jeg er kok. Jeg er franskmand, jeg har skrevet en kogebog, men det kan vi snakke om senere. Jeg vil gerne lære en udgave af æbleskive, som passer til Gerdes gløgg. Så det kan vi se, hvordan vi gør. Ja, og den gløgg, vi har, det er selvfølgelig vores æblegløgg her, som vi varmer lige om lidt. Men først, så skal vi i gang med at lave æbleskiver. Det er ikke helt almindelig æbleskiver, du laver. Det er sådan den franske version, eller hvordan er det? Ja, vi kommer lidt æbler i. Og Gerden er en fremragende eau de vie, som man kan sige, æble-eau de vie, så den kan vi lige marinere og så lige flambere, så det kommer også lidt i æbleskiver. Og så kommer vi lidt vanilje og lidt, vi gør det lidt sådan ekstra til jul, til æbleskiver. Og hvad er det første, vi gør? Er det... Først så skal vi lave dej. Dej? Yes. Æbleskive dej, den har vi ikke lært ligesom som i fjernsyn. Vi har ikke snydt, og vi har lært det helt i forvejen. Så dejen, den kommer der. Eller det, vi skal bruge til. Vi har fløde, vi har øl, vi har æggeblommer og mel. Og vi har sukker. Den har vi her. Så det første, man gør, det er faktisk at komme fløde i skåle. Opskriften følger med lidt senere. Så men der er 1 deciliter fløde, 1 deciliter øl. Den tager vi lige... Er det lige meget, hvilken øl man bruger, eller skal man... Altså en god kvalitet gør det ikke for det værd, kan man sige, men det er faktisk lidt i mig, eller en øl af. Der er god øl i Danmark. Men en god øl for Thy, det er ikke værst. Og så lige en lille fiskeri her. Ja. Skal jeg lade en æggeblommer, så jeg kommer lige... Men du sagde også, at der skulle æbler, så vi var ikke nogen æbler? Jo, du må gerne begynde at skære skrald og skære æbler, hvis du vil. Så pisker jeg imens æggeblommer, fløde og øl sammen. Så må lige smage æggeblommer her. Og der vil du gerne have, at man skræller æblet først, sagde du? Ja, skrald skal ikke med, fordi så bliver det sådan lidt forhindring til nydelse, skal man sige. Okay. Så skræller du dem, og så skal du dem i terning bagefter. I sådan en tern, som kan passe til panden. Så det vil sige næsten 1 centimeter på en, kan man sige. Okay. Og så her, så skal jeg lige tage citronskal. Og jeg har kardemomme. Og jeg har kanel. Og jeg har vanilje. Så du vil gerne have nogle tær? Ja. Lidt tykkere. Lidt tykkere? Ja. Du skal helt til. Ja. Og så kan du se, så har du en god tykkelse der. Så flækker jeg vanilje. Og fra en kerne. Sådan. Og så lidt kardemomme i mel. Fordi kardemomme, det er også en lille juleflavor. Og så lidt kanel. Ikke ret meget, for det skal ikke overdøve noget som helst. Nu siger lidt, det er bare sådan, det er ikke engang teskefuldt. Nej, det er det slet ikke. Kanel, det kan man komme bagefter i kanelsukker ovenpå, hvis man vil. Ja. Men det er lige for ligesom... og så citronskal. Citronskal giver også det er økologisk citron selvfølgelig, giver også en god syrhed og en god smag til... Ja. Den her slags tern er sådan noget? Ja, det er rigtig fint. Det er rigtig fint. Det er bare sådan lidt større end centicubes, kan man sige. Fordi det skal være sådan, at når man spiser æbleskive, det skal være sådan, at man kan ligesom mærke den der bide. Hvis det bliver for tyndt, så forsvinder det på en eller anden måde. Sammen med æbleskive. Men hvis det er i terne, så vil man kunne mærke biden. Ja. Så det er også det, der afgør, så man får lidt kontrast. Så vil du gerne have med sukker over? Ja. Og det er min spiseskefuld sukker, sagde du? Spiseskefuld sukker på terning, ja. Det er sådan cirka det der? Yes. Og så rører dem godt rundt? Det gør du, når du har kommet din Så tager vi her vores
Brandy? Yes, lige præcis. Fordi så får de med sukker, så får de lige, mens vi går og frabærer det der, så får de lige lov at trække, så får de lige lov at få lidt smag fra det hele. Hvor meget skal man putte på? Også en skefuld. Kun en spiseskefuld? Ja, det kommer vi med at slå lidt mere på panden. Det er lige for at få lidt vejr af det. Nej, skal man ikke have en mere, tror du? Jo, kom nu. Sådan der. Og så rører du i det, yes. Og så imens, så tager jeg natron her. Og så lidt salt her. Det har vi også. Det vil gøre helt klart en smag for stærk og en større nydelse, på grund af, at man bliver også lidt overrasket og smag. Det forventer man ikke, når man ser æbleskive. Og jeg har sukker og vanilje her, som skulle også med. Og så kommer jeg mel i, og så kan vi flambere. Denne barn her, skal der være fuld blus på, eller bare sådan? Ja, fuld fat på, ja. Og så har vi lidt fedtstof. Vi får lidt. Nu ved jeg ikke lige. Det kan være, at jeg kan begynde at røre den der ud, mens du ordner det der. Det må du gerne. Jeg skal bare lidt stille og roligt lidt mere ved, og så lidt mere ved her. Jeg kan se, det er ved for lidt olie at komme. Så skal få sådan lidt mere konsistens. Og så varmer vi det godt, så smør det smelter. Nemlig hurtigt. Hvad er det, der sker, når man flamberer? Hvorfor er det, man gør det? Jamen, når man flamberer, så får man både smag, så tilsætter man smag fra brandy, og så får æbler. Så suger de ligesom, så bliver de sådan terrobøse, og så får man mere kompleks. Mere kompleks smag, mere dyb smag. Ja, lige præcis. Og så når man er flamberet, så developerer også sukker, giver også noget fra sig. Og så reducerer man, så får man lidt sauce, lidt frugtsauce, karamelsauce aktivt. Ja. Og så prøv at se, de skal ikke så langt, de skal ikke være mør. Det skal være al dente lidt. Super, tak. Så lidt smør giver smag, selvfølgelig. Farve, det behøver de ikke at have, fordi det bliver... Det skal bare blive lidt mør. Så når du siger lidt mørt, det er 1, 2, 3 minutter? Altså, Ja, lige præcis. Og så rører godt i den. Ja. Man skal ikke røre for meget i ting. Jeg kan se tit, man rører konstant, så får det ikke noget af varme, kan man sige. Så man skal røre på. Nogle gange så skal man lige tage lidt afstand. Og så det går fint. Der er ikke noget, der brænder på, så der er ingen grund til at røre for meget. Okay. Specielt når man har sukker på. Fordi sukker er ikke... Sådan. Så kan man se på at se, det sukker, det ligesom bliver krystalliseret sammen med smør. Det begynder, hvis man... Og så æbler, de har ikke for meget, fordi de bliver al dente. Og så har vi... Er det fuld fart på? Yes. Wow! Hold op. Der må man røre, fordi så ligesom så alkohol og sukker, sådan, så blander det sig sammen. Så kommer man det lidt mere, og så prøv at se det saft, det giver fra sig, både væsk, og så kan man sætte det på nu, og så bliver det glaseret, så bliver det sådan endnu mere kompleks. Så ligesom er på en tarte tatin. En offentlig? Tarte tatin, æbletærte, fransk æbletærte, hvor man ligesom karamelliserer det. Men prøv at se, du kan godt se. Sådan. Og så ind i skål igen. Og så får det lov at køle ned. Og så skal de bare stå og køle sig lidt, så er de sådan set færdige? Ja, de skal bare køle ned nu. Okay, det siger, at du har taget en æggehvide her. Og det er bare... Ja, jeg ved ikke engang, hvordan har du gjort det, Jørgen? Hvordan har du fået æggehvide og blommen skilt fra hinanden? Jamen, jeg har bare skilt dem fra hinanden. Du har skilt dem fra hinanden? Og så siger du bare... Jeg går noget med derinde, og så er æggehvide her, og så lidt salt. Altid lidt salt, når man skal piske æggehvide. Altid, fordi det er ligesom, det stabiliserer æggehvide. Ikke ret meget, bare en lille squeeze. En lille squeeze? Ja, jeg har lært fra min gamle køkkenchef. Og så er det bare at piske, indtil den er stift? Ja, det skal være stift, så man tilsætter det. Ja.
Piskerne er stive nok. Det siger, at det er sådan en æggehvide, der er sådan helt stift. Yes. Er der ikke noget med, at man skal kunne vende den på hovedet, hvad er det lige der? Jo, det må man gerne. Det må man gerne. Skal vi prøve? Nej, okay. Ja. Og så der er det faktisk godt at bruge en ske i stedet for en piskeris, fordi man skal prøve at ikke ødelægge struktur i æggehvide. Så hvis man bruger en piskeris, så bliver det sådan lidt igen, som nedbryder man lidt den struktur. Så en ske i første omgang, og så kan man se, hvordan skal man have det sådan nænsom. Altså alt det luft, man har pisket ind i hviden, det vil man gerne have med over dejen, således at ikke... Så drejer man den i en anden side, og så drejer man i en anden side. Så en skål bevæger sig også et kvart hver gang, fordi så er det ligesom mere rotation. Det skal lige være varmt. Yes. Så jeg skal lige se, hvor meget man kommer her. Er det lidt ligesom med pandekager, man skal lave en prøve først, eller det har du måske så meget styr på, det behøver man altså ikke? Det er prøve, vi laver nu. Så du laver mange prøver? Jeg laver mange prøver, ja. Men må ikke det fungerer. Man kan næsten fornemme på den sin dej. Og så kan man altid rette op, hvis den er for tyk, så kan man altid komme lidt mere fløde i, eller lidt mere... Og så æbler nu. Prøv at se. Jeg sætter lige æbler her. Ja. Så du kan godt se terningen, den er bare så fin, fordi du får en lige stykke hver gang. Og der er stadigvæk sådan lidt væde der, men det er sådan noget sirup noget. Det er sirup, ja. Sirup, den skal vi have i vores skærm bagefter. Ja. Nå, ja. Nå, æblesirup til kaffen. Ja, altså, vi kan hælde det bagefter om på. Vi kan gå det ned, vi kan gøre... Så der er ikke noget, der må gå til spilde? Der er ikke noget, der går til spilde, specielt med sådan nogle gode råvarer der. Så har vi æbleskive, der skal lige vendes nu. Og det er bare at vende den helt på en gang. Jeg har samtidig set, at nogle de vender dem kvart, og så vender dem sådan hele vejen rundt. Ja, det kan man godt. Det kan man godt? Det kan man måske. Det måske... Skal vi prøve? Ja. Vi prøver. En kvart. Og så lige... Ja, men når du har ved den alligevel, så synes jeg... Så vil du hellere gå på den måde der? Ja. Men det kan man godt, hvis det er det, man gør. Det kan man tænke. Der er ikke nogen love og regler? Der er ikke noget specielt, ikke fra en franskmand. Der er et lovligt, så folk de ved sikkert, hvordan de skal foretage sig. Men ellers så vil jeg fortælle lidt om her. Vores gløgg. Æblegløgg. Og det er en æblevin, som vi har blandet op med vores blanding JGS i Jenne Gås Have. Og den er færdigblandet. Og det betyder til at sige, at af med låget og hælde op i gryden. Skulle det nu være, som man siger, at vi har kun 2 en aften, og en flaske det er for meget, jamen så kan man bare bruge halvdelen, sætte låg på igen, et køleskab, og så kan den stå en uges tid, eller sådan noget, vil jeg tro. Men ellers, så er det bare op i gryden med æblevinsgløggen. Sådan der. Og tænd for varmen. Jeg gør det, at jeg varmer den sådan gerne langsomt op. Og det er bare sådan en idé, jeg har. Jeg er sikker på, at sætter man fuld blus på, så skete det ikke noget ved det. Men jeg kan bare godt lide, egentlig, at det går lidt stille og roligt. Og så holder jeg øje med det, mens det gør det. Og rører lidt en gang imellem. Og ellers så kan jeg sådan, nu kan jeg stå og hygge mig lidt og kigge på, hvad Jørgen han laver. Og så er det bare at stå lige så stille og hygge som det her. Og nu kan I se, nu kommer det der hvide skub. Det kommer der og sætter sig lige så stille. Og så lige om et ganske øjeblik, så kommer det. Ja, der er god duft på, ikke? Ja, det er det. Det er helt utroligt. Og så får man også en lysgløgg. Det er det, jeg synes er også lidt skønt. I sådan en gennemsigtigt, flot farve, lyse gløgg. Det giver noget andet. Man kan se bund og glat. Ja, nu det er jo en hvid gløgg, som Jørgen siger. Normalvis så er vi jo vant til i Danmark, at vi skal drikke rød gløgg. Men her har du faktisk en lys gløgg. Og
Prøv at se, Gert. Jeg er kommet sirup i nu. Dejligt. Sådan. Så. Og hvad siger du så, Yvonne? Kunne man den her æblesirup her, kunne man så godt lige... Er det i stedet for... der er mange, der bruger man jordbærchokolade, eller marmelade, marmelade. Så tager man faktisk lige... En teske. Ja, vil du så bare sådan med teske få ligesom det henover? Ja, det vil jeg gøre. Og det er bare sådan ganske let, sådan henover sådan der, eller hvad? Ja, lige præcis. Lige præcis. Bare lige sådan, man får lidt snavs af fingre. Ja. Og jeg siger, det er altså ganske let. Ja, og så er det en kompliment på æbler. Du har æbler i, du har æbler der på 2 slags mål igen, så lidt mere kompleksitet i, og så i samtidig, hvor du har gløgg, så der skal også, det skal ligesom hænge sammen, og det tror jeg, det gør virkelig. Så vi smage på det? Ja, det gør vi. Ja. Og æblestykke er også fint. Ja, for lige, der kommer lidt bid. Det gør den. Man kunne godt bruge lidt mere brændevin. Jeg kan godt bruge lidt mere brændevin. Men det smager godt. Jamen det er... Ja. Det er godt med krydderierne, kan man mærke det med kardemomme og lidt. Ja. Det giver sådan... Det passer godt. Hvad med kanel? Kanel, bliver det godt til æbler? Jamen det er det, som regel man gør i Danmark. Jeg kan se det, at man lærer kanelsukker. Og så drysser man det ombå, så det kunne man også godt gøre. Altså det smager behag faktisk på den var men jeg synes det smager rigtig godt. Ja. Og så æblestykke i, det kræver ikke så meget, det er som bare lidt ekstra, kan man sige. Ja. Det er i hvert fald, det giver det der bide, jamen det skulle smage, men den smager med gløggen til os, om det... Ja, lige præcis. Det vil jeg gerne. Det dufter godt. Jamen, det er jo som skabt for hinanden. Hold om. Bare se en flot farve. Ja. Glædelig jul. Glædelig godt efterår. Ja, godt efterår, ja. Og det vil jeg bare sige, nu er det godt, skal det gløgg det her. Men den her, den kan altså laves hele efteråret. Jul og vinter. Ja, det er koldt nok lige om lidt til det. Yvonne, kunne du ikke lige knytte 2 ord om din bog? Hvad er det, den handlede om? Ja. Nu er jeg fedt og fink så. Men det er en bog, jeg har skrevet gennem 4 år. Med min erindring, min kokkeerindring, og så min oprindelsserindring, hvor jeg kommer fra faktisk i Aarhus. Det er en bog, jeg har skrevet til mine børn og børnebørn. Sådan de ved, hvor er deres franske gen, det kommer fra. Jeg har 750 opskrift, 540 tegninger i. Jeg har illustration med tegning. Og så vil jeg sige, at bogen den kan købes inde på Yvonnes hjemmeside. Smagserindringer. I finder linket på hjemmesiden, på vores Æblevejnø hjemmeside. Der kan I finde linket under, hvor I kan se, hvor Yvonne og mig vi laver opskrifter sammen. Og jeg vil selv sige, at de opskrifter, vi laver her, både med æbleskiver og gløgg og det hele, det kommer ind på hjemmesiden, hvor I frit og gratis kan downloade opskrifter. Og vi håber, at vi har inspireret jer. Håber, I har lyst til at prøve at smage. Og ellers, så synes jeg, god jul! Ja, tak for det. Tak for det, Gert. Det var hyggeligt. En god forløb. Hvad er det? Bonne Noël? Hvad hedder det? Joyeux Noël. Joyeux Noël.